Hej YouTube, jeg hedder Mads, og min bror han sidder og filmer. Sig hej. Hej. Mikkel får lige filme skærmen. Søg lige på min storebrors kanal, det må I også gøre. Han hedder det her. Halløj, hvad hedder. Så går jeg lige herind for at se, om vi har fået nogle spørgsmål eller sådan noget. Nej, det har vi ikke. Så, hvad hedder det? Det her, det er jo Mikkel, der har lavet det her. Det er det der også. Og YouTube. Jeg ved det. Og det er tryk. Men, ja. Hvad Mikkel nu engang filmer? Ja, men jeg tror, at vi har et par spørgsmål. Altså ikke bare lige over den der video. Vi har fået nogle par spørgsmål før i en anden bruger, men der er ikke nogen. Der er næsten ikke nogen, der har set det. Det er kun fra vores venner og sådan noget, vi har givet brugeren til. Så altså, nu vil jeg lige tjekke nogle spørgsmål, og Mikkel, du skal ikke filme skærm. Du må ikke se spørgsmål. Okay, så er jeg herinde. Hvad er den sjoveste oplevelse, I har haft sammen? Jeg vil sige, det er, når vi har været til poolparty. Det vil jeg sige. Ja. Mikkel, du skal også svare. Jeg vil også sige det, når vi har været til poolparty. Okay, næste spørgsmål. Det er vores... Man kan lige lidt. Okay, hvor mange år er I? Altså, jeg er 9, og han er 10. Så jeg er nok den yngste af os. Men jeg er stadig den højeste. Og flotteste. Ja, okay. Måske ikke den flotteste, men stadigvæk højst. Så, men det er Mikkel. Næste spørgsmål. Single eller i et forhold? Altså, jeg er i et forhold. Og jeg er single. Han har aldrig haft nogen kæreste, det kunne mig. Jeg har haft 8 piger, der jagtede mig. Min børnehave, tro det eller ej. Næste spørgsmål. Hvad er jeres yndlingsspil? Altså, det kan jeg ikke rigtig svare på, om det er på computer eller i virkeligheden, altså. Men altså, i virkeligheden, der er det nok Google Eyes, eller hvad det hedder, Google Eyes. Og på computer, der det er Team Fortress 2 over Steam. Og næste spørgsmål. Mikkel, kan du læse det næste spørgsmål? Hvor Mikkel? Vil du læse det næste spørgsmål? Ja. Så går du lige ind og kigge. Om vi kan æde et kilo bacon til en af vores, når vi er rundt 1000 eller 2000 eller hvad ved jeg, så. Det kan da godt være, men det igen, jeg kan ikke svare på det nu. Det kan vi se til den. Det kan vi se til den tid, ja. Skal vi lige til at sige. Plus, den nu kan jeg ikke huske, hvad jeg vil sige. Det er sådan noget råd. Okay. Nu er det igen. Vil du læse igen, Mikkel, eller skal jeg? Hvem af jer betragter I som den mest populære af jer? Vil du sige mig, eller hvad? Nej. Okay, vi betragter mig. Her. Ja, det passer sgu da i hvert fald ikke. Du sagde da også mig. Og det er mig. Ja, mig. Ja, mig. Mig? Ja. Okay, men vi betragter begge to mig som... Din fede big dick. Hold da kæft. Moby Dick. Gammel Dick. Eller pigantilope. Og en røgfilm. Det er lige at... Okay, jeg går lige ind på YouTube og finder en god sang, så kan jeg bedre koncentrere mig. Eller
Det var sådan bare en fan. Nu er vi færdige med den her video. Det har taget 5 minutter og 5 sekunder. Så kan jeg se, at jeg er på vej ind på YouTube her. Så må jeg gerne tilbage fra skærmen igen. Så finder jeg lige en hurtig sang, I skal høre. Det er... Ja. Nu kan jeg gerne ikke huske, hvad jeg vil sige det. Fandme da kraftederne irriterende. Nu skal jeg lige finde på... Nå, ja. I må gerne se, hvad den hedder. Så er jeg måske sådan med det ikke sikkert, at vi kan høre det. I kan høre det. Nej, kan vi ikke stoppe her? 6 minutter. Vi stopper.